Det er jo Tante Landes hus, du kommer ind i. Hvor er det dejligt at få gæster. Kom ind her. Lige kom her ind og få et stempel på din hånd. Kom. Ja, det er lige sådan Tante Landes hus her. Og med kvinkelinkefuglen. Ja. Ej, hvor er det bare hyggeligt. Du kommer her. Se. Og måske har du slet ikke været her før. Nå, det har du ikke. Jamen, så skal jeg vise dig hele mit Tante Landes hus. Kom bare. Lige her har vi caféen, og her kan man købe lidt mad, og lidt saftevand, og lidt chokoladekager. Og så herinde, skal vi bare se herinde, der har vi stuen. Åh, kan du høre, der er lidt musik? Herinde, der kan man nemlig være med til at synge og lege. Og vi har dukketeater her, og vi har... Ja, prøv at se, vi har sådan en sjov tandlægestol her, det kan man lige få en tur i. Så kører man lige op, eller man kører lige ned. Og ved du hvad? Herovre kan man blive ansigtsmalet. Der er fine farver her. Så kan man blive til en smuk sommerfugl, eller en rigtig farlig pirat, eller Batman, eller Spiderman, eller hvad man nu har lyst til. En prinsesse kan man blive. Ja. Og herinde har vi dukketeater. Og dukketeater, det kan man selv lege med dukker. Og nogle gange, så bruger vi også dukker, når vi laver vores sang og leg og fortælling. Og så hvis man har lyst, og man har tid, så kan det være, at man har lyst til at lave noget sjovt hen ved vores kunstnerbord her. Så er der ting og sager, man kan lave og tegne og male og hamre og banke. Lige til at tage med hjem og lege med. Men ved du hvad, jeg skal vise dig et andet rum også. Prøv at komme ind. Skal du altså bare se fri. Herinde der er Askefis. Prøv at se Askefis' toilet. Det er altså det sjoveste rum, vi har. Prøv at komme med herind. Ja, du skal ikke være bange. Og hvis man lukker døren, så er det faktisk rigtig sjovt, fordi så bliver det lidt mørkt herinde. Askefis, han har det her sjove rum. Og han har sin egen hængekøj her. Og ved du hvad, herinde der lyser alting lidt sjovt, fordi det er sådan lidt skægt lys. Og så Askefis, han har så mange potter. Og på loftet, prøv at se, han der er faktisk 50 potter. Så ligger han her i sin hængekøj, og så kigger han op. I sin hængekøj, så kigger han op på alle de skøre potter. Og der er nogle børn, der har lavet tegninger til ham og lavet sjove dukker. Ja, du synes måske, det er lidt mærkeligt, at Askefis han er herude, men det er jo fordi, han slår så mange prutter. Ja, så det. Altså, nogle gange så lugter det lidt meget. Men så får vi besøg. Nogle gange får vi besøg fra frøken Sonne, vores rengøringskone. Hun kan ikke fordrage prut. Hey, så Askefis, er det dig, der nu har pruttet igen? Så render hun efter ham. Hey, så har vi et værhus, det kan jeg godt sige dig. Nå, skal du se, herinde kan man også lege. Skal du bare se. Og man kan faktisk klæde sig ud lige herinde. Med hatte, og med kjoler, og med svær. Hvis man skal være sørøver, eller en eller anden ninja. Da, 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 da. For eksempel. Eller måske har man lyst til at gå på pippebørster. Det er også mega sjovt. Og du husker Pippe? Pippe, hun var sådan en, der gjorde ren. Og så skjorde hun det med det her. Jeg tror altså, Pippe, hun var bedre til, end jeg var. Men man kan godt øve sig lidt på sådan nogle pibebørster. Det kan man godt. Og så er der et dukkehus, man kan lege med. Og ved du hvad, nogle gange, så bliver det her rum, det bliver lavet om til noget helt andet. Da det var sommer, ved du hvad, der var det en stor mund fra Caius og Baktus. Så kravlede man ind på en stor tunge herinde, så sad man herinde, og så var der puder rundt i hele rummet, som sådan nogle tænder. Og så børstede vi tænder og fortalte om Caius og Baktus, så man kan aldrig vide, hvad der er i det her rum. Og ved du hvad, herude, her kan man jo gå ud og bestille mad, hvis man er sulten. Så er der nogen, der vil lave kaffe og saftevand og te og is kan man købe. Og det foregår lige herude. Så kan man bare gå ud og sige, æh, jeg er sulten, kan jeg købe noget mad? Det kan man godt. Simpelthen så er en masse søde frivillige, som hjælper med det. Men ved du hvad, jeg skal lige vise dig. Har du set dig godt omkring her, det er så hyggeligt her. Med sofa, man kan sidde i. Nogle gange så er der en bedstefar, der bliver lidt træt. Og så kan han lige sidde derovre og sove med en avis. Men så skal man lige få fat i ham, fordi så skal han lige vågne og være med til at lege igen. Fordi vi skal alle sammen være med, når man skal synge herinde. Sang og leg og fortælling. Det er hver dag, når der er åben. Når der er åben her kl. 11 og kl. 14, så er der workshop. Og så skal jeg vise dig vores have. Vores kvinkelinkehave. Den er sjov at lege i. Prøv lige at se herude. Her er instrumenter.
Og der er et lejeskib. Og der er en karussel. Og der er legehuse. Og flere instrumenter. Det er alle tider skal vi ud og lege. Kom. Og skal jeg lige vise dig. Skal jeg lige vise dig det rum herude også. Fordi her har vi nemlig sådan en rigtig skægt hule, man kan kravle ind i. Det er herude i vores hakkebakke. Hakkebakkeskov. Og se, her er hulen, hvor hænger en grævling. Og så kan man lige... Det er måske ikke tør, du godt kravle derind. Du er jo ikke så stor, du kan godt kravle derind. Prøv at se, om du kan kravle derind. Ja, der er en hulebane, man kan lege med os. Og nu når jeg er nogen. Og der glimmer lys. Ja. Og her er faktisk også en tandlægestol lige nu. Det er fra dengang, det var sommer. Og se lige, hvad vi har her. Her har vi Pippis hest. Og Pippis hest, den er vi altså glade for. Den er kommet ridende hertil. Helt over for Ebeltoft. Der var den første tand af den anden hus. Nemlig. Men nu har vi et her i Lemvi. I Lemvi på Førmerkå. Her har vi vores Pippi hest. Og den vil man ride på. Og ved du hvad, jeg tror, den kan holde til 4 børn. Det har vi i hvert fald testet. Så kan man jo lige tage den her hjælp på, hvis nu man er en lille smule bange. Og så kan vi og så får man lige en tur på Pippis hest. Ja, så mega sjovt. Nå, jamen altså, jeg kan da fortælle dig, at vi har åben her, når det er sommerferie, og vinterferie, og efterårsferie, og påskeferie, og en enkelt juledag. Og ellers så kan det være, at man møder os ude til alle mulige arrangementer. Eller måske er der en børnehave, eller en skole, eller minikonfirmander, eller nogen, som vil komme her. Så kan de bare sige til. Så må de gerne komme. Det var godt nok dejligt, at du havde tid til at komme og besøge mig. Kom igen en anden gang. Ha' det rigtig godt.